så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Ja, så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Ja, så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Ja, så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Ja, så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Ja, så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Ja, så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Ja, så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og han er usikker til bens. Bermane Stivøen. Ja, så vil han gerne følge op her, Wilder, for altså også over rammen Stivøen til sidst. Stivøen går i canvassen. Deontay Wilder vælter også. Spørgsmålet er, og